Nå, velkommen til. Det er midt i februar, men da der er forsikring på herude, så prøvepladerne vi kommer ud på, det gør, at man bare kan køre. Det er heller ikke forkert at køre, når det er lidt køligt. Der er næsten 10 grader i dag, og det er jo så den obligatoriske gode grund til at komme ud på motorcykel. Så bunden, han skal ud og prøve den her over. Det er Kawasaki Z650 RS. Prøv at se, om det kan noget. Vi har ikke intercom på, så det bliver bare en køretur. Jeg skal ud på en hyggelig Vulcan her, og det har jeg aldrig prøvet før. Jeg vil køre den vej, og så derude, hvor vi kommer fra. Hvor er fodvilleren? Hvor er de fremme nu? Det er sjovt at køre sådan her. Og der er ryglæn på. Ej, hvor det blæser. Det er en fed kørestilling, det her. Hold kæft, det blæser, mand. Den lukker lige. Hvad fanden var det? Ja. Kør igen! Og så kan I høre mit snøften og... Ej... Skal vi så ikke køre ind mod Hammel? Og man hellere køre pænt, ikke også? Lige ned i læ her for vinden. Total race. Nå, men jeg kan jo lige snakke om, hvad der sådan skal ske her over det næste stykke tid. Upcoming. Konkurrencer. Folk kan godt lide konkurrencer, for så kan man som regel vinde noget. Jeg laver en konkurrence om at vinde en track day eller to. Med ham, der hedder Brian Røg. Han ligger faktisk lige herude. Hold kæft, det blæser. Han hedder DKKT. Ham har jeg nævnt en del gange før, når vi har været på track days i Sønderland på Padborg Park. Og han har så nogle track days igen, og der vil vi gerne have nogen med. Jeg skal også fortælle, at han laver arrangementer kun for damer. Fordi at damerne gerne vil ud og have noget fokus på sig selv, og ikke skal mansplaines af mandlige instruktører. Så det kan også gå hen og blive ret nice. Så har jeg en konkurrence om at vinde en track day med Valhalla Racing. Og så har jeg lavet et samarbejde med dem, der hedder Visage Moto Danmark. De skræddersyr dragter. Så man kan simpelthen vinde en dragt til at tage på kørekursus med, eller banedage, eller køre i trafikken, hvad man nu har lyst til. Og en banedag. Udover det, så har jeg sendt en ønskeliste til administrerende direktør hos Honda Danmark om nogle modeller, vi skal ud og prøve. Og der prøver jeg at ønske både de store og de små. Så der er til nybegyndere. Der er til min nysgerrighed og jeres nysgerrighed på et lidt større. Så det er for eksempel CMX Rebel 500 og Rebel 1100. Så er der Neo Sports Cafe 650 og 1000.
Så det skal nok blive godt. Så er der udkig til de her projekter, jeg havde snakket om at ville lave, hvis vi landede en sponsoraftale med nogen. Liqui Moly. Det lykkedes desværre ikke. Der er ikke nok udbud af dem i Danmark hos MC-forhandlerne. Så de prøver virkelig at komme ud med, at de har et rigtig godt produkt til, når du skal skifte olie og alt sådan nogle ting på din motorcykel. Men alligevel er det lykkedes mig at aftale og prøve at sætte i værks, at vi skal have sendt min kæreste igennem et MC-kørekort som dame. Fordi man kan jo være nervøs normalt som fyr, men man kan også være nervøs som dame ekstra, eller kvinde, eller pige. Fordi det er sådan lidt en mandeverden. Og det skal vi have fokuset skiftet en del over på, at det ikke behøver at være. Så. Men i dag, da vi udkører motorcykel, hvad har vi i dag? Jeg er faktisk ikke sikker på, hvad dag vi har i dag. Altså, det er onsdag. Og det er dejligt. For det betyder, at det snart ikke længere er onsdag, så er det snart fredag. Til dem af jer, der sidder så med på de her YouTube-videoer, så skal jeg også fortælle, at jeg er jo også begyndt at streame over på Twitch. Det er rigtig mange MC-folk, som er i chatten. Og når jeg nogle gange inddrager seerne, og dem, der er over på Discord-chat-serveren, jamen så er det faktisk også MC-interesserede folk. Så er du MC-interesseret, fordi du ser de her videoer, så skader det ikke at hoppe ind på Twitch. twitch.tv/jephey.dk. Og så bare tryk på det lille hjerte nede i bunden, så trykker du follow. Det betyder bare, at man får en lille information om, når der kommer et nyt livestream. Nå, vi er nu kommet lidt ud af Hammel. Så vil vi lige se, om vi kan gå ud til Pøtmølle. Så lige... Der er meget, meget glat, som vi så før. Jeg kan lige vise jer det her. Jeg tror, det er herhenne, vi kan dreje, er det ikke der? For helvede, det blæser. Så kan vi vist godt lige give Mr. Bunda en ny stikpille til at lave en YouTube-videos. Hold kæft, det blæser, man. Hvad tænker du? Jeg ved det sgu ikke. Jeg skal prøve min egen igen først. Gør det? Jeg synes ikke lyden, altså nu er der heller ikke pop på. Men jeg synes ikke lyden, der lyder fed, når du kører. Det kommer vel til at lyde som den her. Det er da ikke battery low. What the fuck is it talking about? Ja, du kører. Ja, så kan du lige filme ham. Den lyder da voldt. Ej, nu når vi det. Jeg synes, det jeg kunne høre nu, det lyder da sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg kan nå at sige det, men kameraet det slukker. Fordi det er for koldt. Så det bliver en mærkelig blok. Hvor er det, vil sige? Nu slukker det sikkert. Så er vi sgu tilbage. Med en dame og herre. Jeg forstår ikke helt, hvorfor GoPro'et er sådan briller.